Jeg har i dag er jeg i skole. Lige været svømme, der er min bedste ven. Homie Marius! Look, jeg har nu fået lov til at være med i mine videoer. Oh yeah! De kommer på YouTube, Luke. Jamen, står godt her. Ja. Lad være med at stå og snøre, ikke? Nej, du må ikke optage. Man må ikke optage. Jeg kommer ja. Hallo, så sætter jeg lige derovre. Hold af, han er nu med. Ja, for lækker. Lækker. Hallo, nice. Du vælger. Tag den der. Ja, så meget. Det gør du, Luke. Kan du ikke candy? Vil I candy? I står nede i indlæs. Prøv at gå op 2 eller 3. Der, og så gå til højre. Lad nu være. Højre. Slik. Men skal Gå vi ikke til højre. Ja. Hvad fanden vi helst vil? Jamen, vi vil gerne med den der dør. Gå til højre. Der. Ja, den der. Det er Så meget. tryk X eller kryds. Det har vi. Godt, så går I ned og trykker indlæs igen. Der, ja. OK. Jeg glæder mig til at se banen. Vent lidt. Er det... Tryk. Kryds. Det er mig. Ja. Du er den nederste. Det er mig, der er med. Wow. Oh my god, har du set, hvor nice jeg ser ud? Har du set, hvor nice jeg ser ud? Hvor er du? Jeg vil høre se. Vend det rundt. Hvad det er? Hvad er det? Det er Lea. Jeg tror på jer. Mig og hende, vi er gode venner. Ikke også, Lea? Vi er mere end gode venner. Vi er bedste venner. Jeg sover. Prøv at se. Det er kongeseng. Hemmelig lille kongelig seng. Jeg æder dig. Hvor flot er det her bare? Det bor altså bare. Ja. Hallo, der er en dør. Der kommer du. Så mig og Lea bare sammen. Jo, hvor fandt du en? Ud i ingenting. Der er en dør. Jeg ved godt, hvor der er en dør. Diamantblok i hånden. Nu æder jeg æder hendes knæ. Prøv lige at trykke på kryds. Tino stille. Tryk lige på cirklen. Johan. Jeg ved det godt. Hvis ikke, så er det godt sted at sidde det der. Du kan tage skamlen og sætte bedøvelsen. Jeg lige vil have klokken. Skal du huske nu? Den er 20 Hallo! Stop. Lut. Nu! Okay. Party. 4. Ja, okay. Vil du se den? Det er ikke sluttet nu. Oscar. Okay, jeg slutter nu.